Nytåret, det nærmer sig, og desværre er det også en tid, hvor rigtig mange af vores hunde, de har det rigtig svært i den her periode. Det kan både være, fordi de er bange for fyrværkeri, men det kan også være de her høje lyde, som for eksempel nu sidder vi ude i en skov, og der kunne være jagt herude. Det er også en masse høje lyde, som vores hunde kan blive bange for. Og faktisk så er det helt op til 50% af vores hunde, der udvikler den her frygt for høje lyde i løbet af deres liv. Så det er jo ret mange. Og det kan komme lidt forskelligt til udtryk. Nogle hunde, de bliver sådan meget, de hyperventilerer. Nogle hunde viser meget uro. De gemmer sig under vores sofa, vores senge. De kan sådan søge ekstra tryghed, altså blive sådan ekstra urolige og søge os mere. Opsøgende på os, ja. Ja. Så man skal være lidt ops på dem i den her periode. Den gode nyhed er, at det er op til 90% af alle hundene, vi faktisk kan hjælpe med deres lydsensitivitet, sådan så vi kan reducere deres frygt for de her høje lyde. Så det er jo en rigtig god nyhed. Vi skal bare vide, hvordan. Det med, at de bliver så bange for skud og fyrværkeri, som vi jo ellers synes kan være flot hos mennesker, det er faktisk meget naturligt. Da hundens sanser og hundens hørelse er meget mere udviklet end vores, så de kan både mærke vibrationerne på en anden måde, de kan høre nogle helt andre toner, end vi kan. Plus at det her med, at det tordner og brager på den måde, eller skud, det ligger til langt de fleste hunde faktisk naturligt at være bange for de ting. Sammen lysglemte også, ikke? At det der med, der lige pludselig kommer sådan... Alt det der er unaturligt og brager og kommer fra himlen af. Jeg tror, at nogle hunde måske tænker, at himlen falder ned. Vi ved det ikke. Lydsensitiviteten, den kan have meget forskellige grader. Der er nogle hunde, de bliver slet ikke bange og ligger bare og slapper af. Nu snakker jeg mest om selve nytårsaften, hvor det virkelig går løs, hvor nogen overhovedet ikke reagerer. Der er nogen, der måske ikke reagerer i løbet af dagen, men reagerer en lille smule om aftenen, hvor de måske lægger sig ind under spisebordet for at søge tryghed hos os. Og så er det helt op til de hunde, der er bange flere dage op til, bare ved det mindste skud, og også i en lange periode efter nytårsaften. Så det er altså meget forskelligt, hvor slem den her lydsensitivitet den er. Og det der er, det er, at den også kan sprede sig desværre, så det ikke kun er nytårsaften. Måske bliver det også en bildør, der smækker, eller en ambulance, der kommer, sirener, alle mulige andre høje lyde, torden. Det kan også være blæst, hvor at træerne banker sammen herude i skoven. Det kan være alt muligt, så det faktisk kan sprede sig til hele året. Så det er det, at vi jo selvfølgelig gerne skal undgå, at vores hunde ikke har det så slemt i sådan en lang periode. Som vi var inde på før, så overgår hundens hørelse på flere områder vores mennesker. Og det er både i forhold til lydstyrke og i forhold til de forskellige toner. Måske kender du det her med, at du sidder derhjemme, og lige pludselig så reagerer din hund på et eller andet, som du ikke selv har hørt. Og det er altså fordi, at de kan høre det her, som vi ikke kan høre. Men hvordan er det, vores hunde de hører? Altså lyd bevæger sig som bølger igennem luften. Og når de her bølger de så rammer hundens ører, så bevæger de sig ned igennem øregangen og rammer trommehinden. Og trommehinden den sættes så i bevægelse, og den her bevægelse den forplantes til mellemørets knogler, og de her knogler de sender så bevægelsen videre til det indre øre, hvor den bliver opfanget af ørets nerve og sendt som et elektrisk signal til hjernen. Hvor mange svingninger lydbølgerne laver, det har betydning for, hvilken tone lyden har. Er der mange svingninger, så giver det en høj tone, mens er der få, så giver det altså en lav tone. Hyppigheden af disse svingninger, det kaldes for frekvenser og måles i hertz. Enheden hertz angiver, hvor mange svingninger lydbølgen laver per minut. Og det er altså ikke alle frekvenser af øret, det kan opfange. Menneskets ører, det kan fx høre mellem 20 til 20.000 hertz, hvor hunden derimod kan høre helt op til 40.000 eller 50.000 hertz, så det er altså ret meget mere end os mennesker. Og nogle racer, de kan formentlig også høre endnu højere. Det vil altså sige, at hunden kan høre toner langt højere end det menneskelige øre, og de her frekvenser kalder vi også for ultralyde. Selvom hunden kan høre flere toner, end vi kan, så er de ikke lige så gode til at skelne tonerne fra hinanden, som vi mennesker er. For eksempel når Christina og jeg sidder her og taler, så kan Lucy her have svære ved at skelne ordene fra hinanden, hvis vi sidder og taler i fuldstændig samme stemmeleje. Udover at kunne høre de høje toner, så er der også forskel på, hvilken lydstyrke øret kan opfange. Og det betyder, at hundeøret kan høre lyde, der er op til 4 gange så langt væk, som vi kan høre.
Så næste gang din hund reagerer på noget, du ikke kan høre, så kan det altså være, fordi den hører meget bedre end dig.